det der strømværk. Ja, så går du lige ind og leger klatreæbte, ikke? Ja. Så får du spridthår. Siger det så? Tænk, hvis en fugl den sætter sig på et kabel, så får den ikke stød. Det gør jeg heller ikke, hvis jeg hænger i et kabel. Og et menneske, det kan man sætte. Man kan sætte en igennem en strømvejledning her og en her. Så går det igennem en. Så går strømmen igennem en, og så... Bare sko og støvler, der flyver gennem vognen, når du bremser. Ja, jeg fik dem i nakken, så kastede jeg dem derned. Jo, da du bremsede, min støvle faldt ned ved døren. Jeg ved, hvornår der skal holdes OL i Sverige. Det tror jeg ikke, der skal. Og hvornår der skal holdes i Danmark. Det skal det i 2016. Jeg skal der holdes OL i 2016 i Danmark. Hvorfor skal der med det mere? Det er altså... Man kan da ikke vide, hvor OL skal holdes i 2016, når det er 2009. Der kan måske være en idé om, at det kunne blive i Danmark. Jamen, hvorfor sidder de så og... hvorfor snakker alle mulige mennesker så om, at det bliver 2016? Prøv at se den bil deroppe. Prøv at se. Er det ikke smart, at lige tænkte bagvendt ned? Prøv at se. Ja. Så helt ned på jorden. Det er det. Så lige kan køre handicappet ud. Er der åben overhovedet? Det tror jeg. Ja, selvfølgelig er der det. Ja. Jamen, det er varmt, der er åben for. Hvad står der der? Nej, det er lidt større end vores, så det er